Hej hej, mit navn er Brian, du er på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag tænker jeg, at vi skal kigge lidt på, hvordan man bør og bør ikke gøre med sit kamerahus. Der er visse ting, du kan gøre, indtil det sådan set skal sendes til rensning. Jeg har endnu ikke selv sendt nogen af mine kameraer til rensning, så jeg har ingen idé om, hvad det koster, for jeg er lidt nervøs for at sende kameraet afsted med posten, og så at den bliver væk i posten. Det, det vil jeg være ret ked af, så derfor så passer jeg meget på mit kamera, fordi det var være rimelig træls, hvis det var, at de omstændigheder gjorde, at det blev væk. Så derfor gør jeg det, når jeg en gang imellem renser eller gør, hvad jeg kan for at rense, så tager jeg mit kamerahus. Og som, som, sagt, så blotter jeg det så lidt som overhovedet muligt, så jeg har altid mit rengøringsapparat parat. Noget du ikke må gøre, eller bør gøre, det er at puste ind i kamerahuset. Eller for den sags skyld tænk, min far han har lige købt en ny kompressor, og jeg kan da lige blæse ind i, nej, er du sindssyg. De ting, der sidder herinde, er enormt følsomme. Så det, det, det er bare nej. Det er nej. Det du gør med dit kamerahus, det er, du vender det ganske kort. Du, du faktisk tager lige og... Nu har jeg så ingen prop til det der. Nå, det går nok. Det er et ældre model af et... Øh har det til at være på hovedet, og så sørge for at have noget lys på bordet. Det har jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg sidder og demonstrerer, og jeg forsøger at se godt ud på kameraet, og lyset skal være det rigtige, så I kan se, hvad der er. Men, men så lidt bevægelse derinde som muligt, forsigtigt. Og hvis du har sådan en her, stille og roligt tryk. For det eneste, vi har lyst til, det er at løsne det og få det ud herfra. Og hvis den der ikke kan gøre det, så kan man jo gøre det her. Det er også meget følsomt, stille og roligt, man gør det. Alle fingrene på, aldrig en klude derind. Og hvis du ikke føler, at du har gjort det ordentligt rent, så vil jeg anbefale, at du sender det til en rensning. Men lad være med at sende det med posten, hvis du er meget øm over for dit kamera. Så må du finde en i nærheden, eller en, der kan finde ud af det, eller tage ind til en butik og få dem til at sende det. Så har de ansvaret for det. Det var simpelthen det, jeg ville. Tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.